Var du nervøs på den vej? Jamen altså, jeg tror sådan altid. Og så er det også normalt, at Robben, han kommer ud af døren nu. Godmorgen folkens, og velkommen til en vlog, og det er normalt ikke noget, jeg laver på Maxa-kanalen, men den her video er i samarbejde med Sundhedsstyrelsen, og jeg skal simpelthen til København og filme en video sammen med Jonas Strøjer og nogen fra Sundhedsstyrelsen, så det bliver mega spændende. Jeg skal med flyet her om en times tid, og det er ikke en aprilstyle eller noget, ligesom dengang jeg skulle til USA, men jeg skal lige have sat hår, og jeg skal lige have lavet morgenmad, og så går turen altså mod Aalborg Lufthavn. Før vi lige starter den her video, så vil jeg lige hurtigt forklare, hvad den her video går ud på. Det er som sagt Sundhedsstyrelsen, som har spurgt mig, om jeg vil lave en video angående usikkerhed og hvordan jeg har taklet det igennem livet. Det er ligesom en form for true story, og vi går ind under emnerne alkohol, sex og eksamen. Første spørgsmål er, start med at beskrive et tidspunkt, hvor din indre stemme er allermest selvkritisk, og hvad siger den til dig i det øjeblik? Jeg kan huske dengang, at jeg gik ind i en klasse, og at det er et rimelig stort emne at snakke om. Der begyndte jeg at få akne, og det har været noget, der prægede mig det meste af min teenageår, siden jeg var 14-15 indtil jeg var 16-17. Og det er altid noget, som jeg har gået og tænkt over derhjemme, når jeg kigger mig selv i spejlet. Og altid tænkt sådan, hvad fanden tænker de andre omkring mig? Og det har jeg været virkelig usikker på. Og til tider har det også gjort, at jeg heller ikke har taget skole nogle gange på grund af det. Men egentlig burde bare tage skole, fordi folk de tænker alligevel ikke over det. Men nu når jeg kigger tilbage i tiden, så kan jeg også se, at folk er fuldstændig ligeglade. Det handler jo bare meget om, hvordan du er som person, og folk kigger på en på den måde. Så nu kommer der altså nogle spørgsmål om alkohol. Start med at beskrive et tidspunkt, hvor din indre stemme er allermest selvkritisk, og hvad siger den til dig i det øjeblik? Så Max, så første gang du var fuld, kan huske den gang? Ja, allerførste gang. Allerførste gang, hvor du altså ikke bare smagte alkohol, men sådan decideret var... Ja, for fuld. Var fuld. Ja, det var 9. klasse. Det var 9. klasse, hvor vi alle sammen havde fået lov til, sådan forældrene havde givet lov til, at nu måtte vi alle sammen drikke, og alle måtte tage 6 genstande med. Så du havde 6? Ja, det havde jeg. Selvfølgelig. Ikke 5, men der var også nogen, der lige havde nogle andre, der nogen, der havde lidt flere genstande med. Men der kan jeg også huske, at det var sgu lidt anderledes at være fuld, fordi det var første gang, man prøvede den ting. Og ja, det var også, det var også meget nyt, det der med... Ja, man gjorde nogle ting, som man ikke ville gøre i ædru tilstand. For eksempel, så kan jeg huske, vi tog de dummeste billeder. Altså, hvor jeg var nede i en fryser. Okay, det skal jeg altså ikke gøre noget. I skal altså ikke komme ud i en fryser, hvis I drikker alkohol ude. Så det er faktisk meget sjovt at tænke på. Ja, men jeg tænker også tit, altså når man lige starter med at drikke, så er det sådan, man kan godt mærke tydeligt, når man begynder at blive fuld, og så hvis man lige er første gang ude på toilettet og kigger sig selv i spejlet. Det hele bare slører, bare tænker, så kigger på sig selv. Det er faktisk rigtig kæft, man er egentlig fuld. Altså i forhold til, hvad man lige regner med, fordi man tit sådan sidder i stolen, og så drikker man, og så når man kommer op, så sejler man lidt. Altså man tænker ikke sådan over momentet, men bare det der for momentet for et fuld. Det kommer bare sådan. Det kommer som en, det kommer altså bare hårdt. Men det er faktisk meget sjovt det her med toilet. Det er faktisk altid, man hygger sig og fester, og så lige snart man skal ud på toilettet første gang, kigger selv i spejlet, så tænker du bare, hvad sker der her? Altså det er bare Oslofærgen derudad. Men følte du, at første gang du var fuld, altså nogle af dine klassekammerater sådan der, at de tænkte et eller andet om dig første gang, eller følte du bare... Nej, jeg tror faktisk ikke rigtigt, det var en ting sådan. Jeg tror bare, vi drak og så hyggede vi. Ja. Men jeg tror også... Men det er også nice, man kan også... Når man bare er gode venner og sådan noget, så tænker man jo ikke rigtigt over det. For eksempel, hvis man skal til en fest, hvor at man kommer til en fest, hvor man overhovedet ikke kender nogen, så kan det godt være sådan lidt akavet til at starte med det. Så jeg synes også, det er, når man kommer et nyt sted, eller kommer over til en fest, man er inviteret til, at man kender kun 2-3 stykker, og så kommer man altså ind i det lokale, og sidder der bare 8 mennesker rundt om et bord og kigger på en, og så begynder man bare. Og så begynder man at tænke, hvad de tænker om en. Men der kommer nogle flere øl end her. Hvad siger du til dig selv, hvis dine venner virker fuldere end dig og bare ser ud til at have det meget sjovere? Altså tit det der, hvor man tænker, hvor man måske kommer lidt senere. Hvis man for eksempel lige har været på arbejde og kunne komme, da jeg var yngre, havde arbejde på det tidspunkt, jeg var fri først kl. 10, kommer senere på aftenen, og alle de var mega stive, og man tænker, kommer sådan lidt efter. Ja, man kommer sådan, man er jo ædru, man skal virkelig i gang der. Så det føler sig sådan lidt malplaceret, ikke? Ja, og så tænker man sådan, kan jeg drikke mere alkohol? Altså jeg bliver nødt til på en eller anden måde at få, blive lige så fuld som dem. Ja, for ligesom at nå deres niveau, og ligesom være en del af festen. Og så tit på det tidspunkt kan det jo også bare gå galt, fordi man bare fyrer en masse alkohol ned. Ja. Når mig og Max er til fest, vi har faktisk været til festen en gang sammen. Ja, gud. Nej, havde vi været i Aalborg? Nej. Ja, vi har været i byen i Aalborg. Sammen med de andre YouTubere, det der. Ja, lige præcis. Ja, det var lige en... Og der kommer du også lidt efter, men følte du dig malplaceret, når du kom ind sådan, ja, fordi, til sådan en stor jeg fest? Jeg tror lidt, at det der med, at man kender ikke så mange af personer, så når man kommer sådan ædru tilstand, og hvor skal vi sætte sig hen? Men folk, når folk er fuld, så er de altid typisk altid venlige. Men det er
tit noget, man sådan tænker i hovedet, at... Passer man ind i... Ja, passer man ind, eller hvad skal man lige gøre? Hvad gjorde du så? Begyndte du bare at drikke alkohol, eller tog du stille og roligt? Kan du huske det? Jeg tror bare, der var en, der tog... Jeg var jo sammen med en ven, som også var der, han kendte jo en masse der, så jeg tror bare, jeg gik med ham, og så drak man lidt, og, og så kom man hurtigt i stemning. Men tit i starten, så er man sådan lidt usikker, hvor skal man lige placere sig selv, fordi man kender ikke så mange folk, og gider de at snakke med en, og hvad tænker de omkring en? Jeg tror tit, det er det, og især når man lige har startet med at drikke, så kan det godt være sådan, men så snart man lige er kommet ind i stemningen og føler den, så synes jeg tit, den der usikkerhed lige... Ja, lige kommer. Lige kommer væk, fordi de tænker, det er også det der, jeg tænker, du tænker, når man først kommer ind i det, og det er jo som, men når alt er nyt, så skal man bare lige over den der barriere. Og det er ikke noget folk rigtigt. Nej, altså, lige præcis. Man tænker jo ikke selv over det, og det gør de andre jo heller ikke. Hvad siger din indre stemme til dig, hvis du får lavere karakter end de andre i skolen? Og hvad siger du til dig selv, hvis du får højere karakter? Altså jeg har også for eksempel det der med, at dengang jeg skulle have huen på, det er jo rigtig stort, fordi nu er man færdig med gymnasiet. Ja, der er lidt besøgt, jeg droppede ud i første gang. Det der med, at det er den sidste ting, og det er dansk, og jeg er virkelig dårlig til dansk. Hvorfor er det dansk? Det, hvis jeg bare havde haft idræt, så havde jeg fået meget bedre karakter. Så den sidste karakter, den går bare mega ind på. Hvad nu hvis jeg dumper dansk, eller hvad nu hvis jeg kommer ud med... Nå, det er fordi, du skal forklare hele din familie den her karakter. Det er så kommer man ud. Der står bare sådan min kæreste og min far og mor og min bedste veninde og familie. Noget familie står der og venter, og de tænker bare, ved, de er bare mega glade og sådan noget. Og så kommer man bare ud, og jeg kan huske, det var dansk, det var jeg jo virkelig ikke særlig god til, så jeg fik jo 0-2. Men de var jo mega glade på min vej, men jeg kan bare huske, at jeg havde så meget naver på dagen inden og lige inden eksamen, og jeg var den allerførste, der skulle op og sådan noget. Så, og i sidste ende, du ved, så var de jo virkelig glade på min vegne, fordi nu havde jeg fået huen og sådan noget, men jeg kørte jo op til et eller andet stadion, det var egentlig bare... Jeg kan godt forstå, at man er nøje på, at man det sidste fag og ens familie, det er ligesom det der med karakterbladet, at man overtænker alt muligt, de er ligeglade. Nogle gange skal man bare sige, sådan er verden, der kører nogle tanker, du skal bare gå ind og gøre det så godt, du kan. Og de er bare glade på ens vegne, uanset hvad. Altså. Men du kom ud, og de var glade? Ja, helt vildt. Altså, de stod med flag. Og jeg kom sådan, jeg var bange for at sige min karakter, fordi jeg du ved, forventer, at de sådan, for det? Fordi jeg tænkte bare, 0-2, det er jo ikke særlig sejt. Og du ved, jeg kan huske, der kom nogle andre ud, og der stod jo også andre forældre og sådan noget, og alle skulle høre det og sådan noget. Så jeg kan huske, jeg ventede med at sige det, indtil jeg havde sat mig ved bordet, fordi så kunne de andre ikke høre det. Det var kun min familie. Ja, fordi man synes, fordi det var okay. Ja, fordi hvad nu hvis hende der lige kom ud, hun lige har fået 12 eller sådan noget. Ja, men, så altså, det føle dig godt god nok. Er det også derfor? Så gør man det jo. Ens forældre, de forventer jo ikke. Venter jo bare, så længe man gør det godt, så er der jo rigtig noget. Men nej, det er første gang, du skulle have sex, hvad tænkte du så, den anden tænkte om dig? At du var super erfaren? At du var nervøs? Okay, det er sygt, jeg ikke havde det her. Nå, første gang, Var du nervøs? Hvordan var det? Jamen altså, jeg tror sådan altid, det er jo fordi, det er ligesom en ny ting, det er jo det samme med eksamen, du ved. At tænke, hvad nu hvis jeg gør et eller andet forkert, eller hvad nu hvis jeg gør det her, og hun ikke synes omkring det, hvad tænker hun omkring det, og altså... Hvad vil du ønske, at du var bedre til at sige til dig selv med din indre stemme? Jeg tror bare, at det er vigtigt, at man siger til sig selv, at man faktisk er god nok, fordi at tit så tænker folk bare meget mere, eller hvad, man går tit med den der tanke om, hvad tænker folk omkring en. Så jeg synes bare, at med alderen, så er jeg i hvert fald blevet bedre til at acceptere mig selv, og jeg tror bare, vi alle sammen går med de der issues, når vi er unge. Især den tid, hvor man lige begynder at drikke, og bare generelt, man er teenager. Der sker så mange ting med ens krop, så jeg tror bare, det er vigtigt, at man bare gør de ting, som man synes selv er mega fedt at gøre, og man skal lade være med at gå den vej som alle andre. Hvis du kunne give dit yngre jeg et godt råd, hvad ville det så være? Jeg tror bare, især dengang jeg var yngre, de sidste, som jeg snakkede om tidligere, så de første 3-4 år, der gik jeg jo med det med akne og sådan noget, og det gik mig jo meget mere på, end hvad det egentlig burde gøre, og det var en del, altså det var 80% af min dag. Det eneste tidspunkt, hvor jeg lige kunne cutte det fra, det var når jeg sad foran computeren, fordi så kunne jeg gemme mig bag en skærmagte. Men jeg er glad for, at jeg havde en kammerat, som ligesom har haft det samme som mig, og ligesom kunne fortælle, at det var okay, at du skulle gøre det her og sådan noget. Men det har i hvert fald været en ting, som har påvirket mig rigtig meget i den unge alder, men nu påvirker det mig overhovedet ikke, fordi jeg ligesom fik hjælp til det. Så det er vigtigt bare, hvis man har et eller andet problem, det kan være alt muligt, så er det vigtigt bare at søge hjælp, fordi der er altid en vej til at få ordnet ens problem, uanset hvad det er. Super, tusind tak, fordi I gad at se med. Jeg håber i hvert fald, I fik noget ud af det her. Det er lidt sådan en meget anderledes video, end hvad jeg normalt gør, fordi at... Jeg har heller ikke snakket om det her på YouTube. Også bare det der med, at mig og Drøjer, vi er jo ligesom aldrig rigtig... Vi har mødt hinanden til en fest, og jeg tror guldtuben eller sådan noget. Yeah. Så vi har aldrig rigtig sådan snakket, og slet ikke snakket om sådan nogle ting, som det her, det er typisk aldrig noget, jeg snakker om. Så det har været lidt grænseoverskridende med det. Jeg håber i hvert fald, I kunne lære meget af det. Jeg i hvert fald synes, det var griner. Det er kæmpe fornøjelse i hvert fald. Du får også lige den her. Du får fornøjelse. Corona-albumen, den kender I derude. Jeg håber i hvert fald, I kunne bruge de her tips og tricks, og så må jeg have det, som I ser ud pissegodt, og så ses vi i min næste video. Hej. Okay.
Maxa gang, Maxa gang, Maxa gang, yeah. Er vi enige eller hvad? Det er Maxa gang. Er vi enige eller hvad?